Jeg har lige været på den fedeste tur i Egypten sammen med min bedste kammerat Niki. Og hele hans familie. Lars skal bare så. Stop! Jeg har optaget en masse på turen og haft en af de sjoveste ture længe. Fuck, det er et lamp, du har skidt det hele til. Bro, hvad skal jeg gøre? Faktisk er der så meget content, at der kommer 3 vlogs. I de næste 3 vlogs kommer I med på den sjoveste familieferie nogensinde med masser af sol, all inclusive, masser af action. Og selvfølgelig, tødt mave. I sidste video, der inviterede jeg hele familien ud på en bådtur i en hel dag med alt betalt. Og så lavede mig og drengene også en krejlerkonkurrence om, hvem der kunne falde sig mest ned i pris. I den her video, så er Laura ved at adoptere en hjemløs kat. Vi køber mad til vores taxichauffør Mahmoud. Jeg er med at DJ ind på en egyptisk natklub. Og så giver vi også en månedsløn til vores 2 guider. Nyd videoen. Drengene er ikke stået op endnu. Så. Jeg skal have morgenmad. Vi er lige lukket forlystelsen her i vandlandet. Så skynd dig. Du kører først, Jacob. Kan jeg først? Vi skal køre baglæns også. Nej, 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 hvor går det her galt? Hvad siger vi til turen? 10 ud af 10. Så har vi fandme fået det store bord her. Velkommen. Velkommen. Med havudsigt. Det er det også med i all inclusive, men det er sådan noget, man skal bestille bord til. Det var kun lige i dag, der var. Åh, det er det fandme. Mongolian barbecue. Let's go. Ja, Mongolian. Det er lækkert, men det når ikke sådan, jeg skal stokke under. Altså, i forhold til, at du har et restaurantbesøg der, så de har godt nok solgt den godt. I forhold til, de sagde, der var reserveret de andre dage og sådan noget. Ja. Der er fucking tomt. Der er blæsevejr, men udsigten er noget god. Ja, hvad er det for noget? Det her det er græskalbord. Ikke gør det her, uso, som man så flot råber. Det er sambuca. Det er med lakrids, ja. Det er kun godt, men det er bedre end sambuca. Uso! Smager meget mere. Ej, der er lidt meje her. Det her, det gør hår på patteren og øje i røven. Hvad kan jeg nå? Ej, jeg skal se. Nå, er du bange for toget? Skal vi lige smage eller hvad engang? Vi smager lige. Vi hilser lige. Ja. Hør, det er for tog, Jacob. Jeg har fået tog i aften. Sambuca, der ryger jeg ned på en. Det er fandme ikke dårligt. Det kan du også. Det er blandet op, det her med eller andet. Ja, fordi det er ikke så stærkt. Skuffende oplevelse. Endnu en dag, endnu en aften i Mahmoud Taxi. Kom med kig, kig. Habibi! Velkommen, tak, tak. Ja, Billy Bilka. Lad mig hænge, mand! Billy Bilka. Billy Bilka. Så redde mig og lov mig lige. You gotta give him the hand. You gotta, yes, step him up, yes. My guy. Det er altså bare høj klasse, det her. Hvor lang tid tror du, at vi går, før vi bliver rullet? Der er fandme ikke nogen, der ruller mig, så kræller jeg helt lort sammen. Flyt jer, mand. Han er ligeglad, ham der. Makker, han hopper sig lige med. Hallo! Fuck, de synes, det er det fedeste nogensinde, det der. Fuck, de har ikke haft rejsekort med. I er sabbe i høj kurs her nede, tøser. Det tror jeg fandme også. Er det bare kaniner? Ja, kaniner fugle. Altså, jeg lyver ikke. Far, du kan købe alt selv din onkel, uden du vidste. Og fladebordet, det er sikkert også der, de køber. Du kan se nogle store meloner. Dig, der sidder og ser det her lige nu, på et lort, der stinker så meget pis, jeg vil bare ikke. Det lugter af pis og gedehuset i zoologisk have. Jamen, det er jo sådan en halv, det er jo halv zoologisk have, bare med hugte dyr. Bazaar Vest. Den gider han. Jeg tror virkelig, at jeg har flyttet med fucking mange bakterier. Det er du også. Ja, det er jeg også. Au. Den vil gerne have fat. Can you get it off me? Be careful. Okay. Vil du købe den? Jeg giver hende penge, så hun kan passe godt på den. Mit hjerte smelter. Sygt, giv penge til børn. Okay. Nu har de købt en dåse tun til den. Hvor skulle jeg aldrig... Jeg forstår godt katten. Jeg forstår sammen godt. Miau, min bror! Yes! But they will eat it. They love it. Nu stikker der tun hernede, skal ikke være en del af. Nej, det forstår jeg ikke. Yo, AMG! Yo, AMG! Yo! Yo! AMG! Habibi! Very expensive! AMG! I have 1 hour. No, no, no. 40 euro. No. Prøv at se dækkene, hvor brede de er også. Have a nice time, my friend. Yeah, see you, Mohammed. Thank you. Habibi, thank you for today. Goodbye, Mohammed. Vi har været i gang med at køre rundt efter en skobutik, der solgte fodboldstøvler, for jeg skal bruge nogen til Prodigy-kampen. Jeg skal spille her om nogle dages tid. Og vi har været en i tidligere dag, og vi beder os, og vi får så at vide, ved du hvad, vi kender et sted, der er meget billigere og meget bedre kvalitet. Fint nok. Hvad kommer vi så ind til?
den præcis samme skobutik. Hold kæft, det er så godt spillet. Og vores guide, som Mahmoud, han har kendt, han mente, der var et bedre og billigere sted. Og det er fucking det samme, altså. Hvad fanden sker der? Der er en hund. Dog! Hallo, dog! Hallo! Good price! Good boy! Det er godt, det er lidt prøv at købe fake ting, men det er ikke fint, at spille særlig godt fodbold. De her og de der koster 40 euro stykket. Skal vi have krejlet dem ned? Det ved jeg ikke. Det bliver vi nødt til. Vi var lige ved at gå, og så siger de ja tak til 7.000 for alle skoene. Det er bare magi. Man skal bare krejle lige ind, der sætter sig ind i bilen en gang. Så er de, jeg skal klar, klar på at handle. Så er der sgu nye fodboldstøvler til drengene. De er godt nok... Det er noget værre lort. De er lige så ægte som fra silikonepatter, men Det jeg tror, det var et svin, hvis man ikke kunne bede om det. Så er det fandme på Mac'en! Shalalalala. Vi kom med 775 pund, og det svarer til 112 kroner. 112 kroner for to store menuer. En stor soda til Dolph. En stor vand. en vand. Og en... McFist. Fist? McFist? Og så en tasty sauce og ketchup. Nu får han ekstremt mange drikkepenge for køretur, og han får et måltid. Det er altså klasse. Det er han kan spise det nu, fordi pigerne skal lige vente. I hope you are hungry! We bought food! For you, habibi! Nice, habibi. And some food for us! Why? Here? Why you been? Yes. For you! You? No, you! Is it good? Very good! Ja, han har været så sød, at han gider til god taxatur. Han har været højt humør. Jeg tror så, det bliver en oplevelse at spille med dem der. Det tror jeg også, jeg skal også lige have mine andre støvler med. Der er ikke noget underlag under dem her. Altså, det kan være, man kan købe en sok til det eller sådan noget der. Men jeg vil sige, det har været en vellykket dag i dag. Vi er glade, vi er tilfredse, vi har fået fucking billige fodboldstøvler. Jeg har fået 2 par 500 kroner. Det er altså ingen penge. Men man kan sidde og snakke om, at det er fake, og de nok ikke er så god kvalitet. Det må vi finde ud af, det tester vi lige. Altså, alt er relativt, ikke? Ja, nogle gange er det også ligesom funktionalitet. Det er ligesom det tøj her. Det nok også koster sådan noget 500 for et sæt hjemme i Danmark. Men ved at det er det samme stof, det er lavet af. Det er sikkert lavet i Egypten. Derhjemme er det bare importeret. Samme kvalitet. Altså, sige, det er et højdepunkt. Du har 100% fik med min chef. Hold kæft, han er chef. Det skider på. Kommer jeg nok til at fremstå som et privilegeret røvhul, men der er kun 25 grader lige nu. Og prøv lige at tjekke det her. Det føles som om, der er sådan noget 15 eller sådan noget der. Det er ikke særlig spændende, det vejr her. Der er fandme overskyet, så det siger noget, så vi ikke får noget sol i dag. Så hvad betyder det? Vi skal på dagsdruk. De er ikke klar på at få på munden. Status er, at solen er kommet frem igen. Så det betyder, at vi ikke er i barn. Jeg kunne have blevet ædru. Fik også kun 2 øl. Folk er så fucking kedelige. Nick, han gider ikke noget. Han spiller så fucking smart derhjemme og sidder og drikker øl hver weekend og er pissefuld. Og så når han kommer herned, så er han bare kedelig. Det er fandme en dum nordjyde, der ikke forstår en god handel. Der er gratis øl her. Lorteøl. Drik en konkurs. Det er da en lorteøl stadigvæk. Bare en ølbong. Bongbord. Ja. Det er fordi, vi kan bonge med jo. Jo, jeg tager op og træne lidt. Jeg mangler lige den anden træning, jeg har lovet mig selv på den ferie her. Jo. Nej. Du slapper ikke af i et fitnesscenter. Det betyder, at jeg lever godt. Gør du det? Ja, det gør jeg. Pizza mix hver dag. Ja, ja. Prøv at se, nu ligger jeg på ferie allerede i gang med at arrangere næste ferie. Du er så fucking vigtig. Jamen, du skal da med. Det er nemlig rigtigt. I må lige skrive en kommentar med, hvor vi skal tage på ferie hen, fordi vi ved det ikke. Det skal være total boys trip. Jeg vil gerne til Østeuropa, fordi det er fucking fedt. Det er ikke til Egypten. Nej, vi ser ikke til Egypten. Det sagde jeg også sidste gang. Jeg tror, Prag. Nej, jeg gider ikke til Prag. Prag er lort. Jeg har været i Prag. Det er virkelig lort. Hvorfor? Fordi det er virkelig lort. Der er ikke en skid at se. Der er klubber. Tro mig, der har jeg også været inde. Det er heller ikke noget værd. Og du har været til Grækenland? Hvad? Bro, der har de bare gyro og sure hele tiden. Jeg vil ikke til Grækenland. Hvor så hen? Kroatien eller hvad? Det er jo festklubber. Ja, måske. Det skal også være sådan et rigsted. Det er... Rigsted? Ja, sådan det. Jeg ved ikke, om man kan kalde. Var du ikke Kroatien med Kram? Nej, det er Jakob. Jeg er ikke. Nå ja. Dolph. Er det mig? Vi spiller vandpolo i dag. Klassekamp. Klassekamp. Der er sgu en, der begynder at trække BH'en ned på min søster. Så de russer, vi har snakket om, vi skulle banke. Det mener vi med at være Polen med. Og my guy, Paul hedder han. Ja, Paul fra Rusland. Paul fra Rusland. Han går over og giver ham der, der træk BH'en ned på min søster, et albu lige i hovedet. Ja, så bare sådan en. Dang! Lige i hovedet. Det skal man fandme ikke gøre. Og vi vinder kampen mod de her... Jeg ved ikke, hvor de er fra. Jeg tror, de er fra Rumænien, mange af dem. Ja. Så går mig og Dolph op til poolen. Sidder og snakker. Så kommer ham, der var dommer i kampen, og siger til os, om vi havde set showet på brasiliansk mavedans i aften.
Ja, det har vi sgu ikke hørt om. Det har vi ikke hørt om, men det siger vi ja tak til. Det starter 21, og så siger han klokken 23, der tager vi på klub. Og hvad får vi arrangeret? Vi får simpelthen arrangeret af selveste Mr. Jax, som er gået fuldstændig kold. Prøv at se ham, han er færdig. Han har sovet i 3 timer. Manden ligger bare der, fuldstændig færdig og er helt død. Jeg er meget træt. Hvad skete der, da du kom på hotellet? Hvad skete? Ja, hvad skete der? Skulle du ikke over på træne? Jo. Hvad skete der så? Skidte jeg i bukserne, og så lavede jeg her. Høj. Men vi skal på klub i aften, og vi har arrangeret, at du skal spille. Manager Niki, han får lige sat ind i kalenderen. Jeg har jo ikke arrangeret, jeg har skrevet til dem. Nej, vi har udpist, vi har arrangeret det. Må se. Hvad? Må se. Jamen, vi har arrangeret det. Vi skal til Ahmed, at de tager Jax med, og så spiller han DJ. Ja. Vi sagde til Ahmed. De vil ikke arrangere det. Der kommer Ahmed, der kommer også i klubben. Der er pult på klubben. Ja. Kraft, det er sådan en, der er blevet taget fra politiet. Jamen, jeg tror ikke før, men jeg vil gerne se det. Men vi skal i hvert fald se Brasiliens Maveland i dag. Og så klokken 23, der lige var vi over til klubben. Og så skal der bare hældes vodka indenbords. Det er altså bare en HF gang 2. HF gang 2. Og så når vi er færdige med det, så vi har fået at vide, at bussen den kører igen klokken... Nej, 2:30. Og på den side, der skal Jax spille. Der kommer også en stor DJ fra Holland, har vi hørt. Og vi har endda vist, hvad du har spillet. Vi har vist, du har spillet til... Hvad fanden var det hed? Odder Byfest. Det var han virkelig vild over. Så ja, følg med i dag. Så er det gået op for Jax nu, han skal til DJ på en rigtig klub i Ugarda. Yalla, Mr. International! Jeg skal se det først, jo. Det har du gjort på Instagram. Jamen, vi har ikke... Yalla! Jo, vi har! Vi har så også, det. Bare vent. Okay, der kommer Bas sammen. Han er vågen. Så er vi fandme klar til at indtage byen. Nej, du tror ikke på det. Jamen, det gør jeg ikke. Nå. Det er fordi, det er første gang, du faktisk har haft styr på noget. Hold det kæft. Jeg er altid styr på noget. It's just saying. Aske. Aske. Ali, du har store nasser. That means, Ali, you have big balls. Wow. Ali, du har store... Don't be good words. You are here, man. I belong West Virginia. Den koster 5.000 normalt, den der. Han har fået 4 Red Bull til. Og den oveni, der er Sprite oveni, og så bruger du 1.000 ned. Jeg har sparet os 4.000 i gennem smule, og det svarer til det. For alt det her. God pris. En hver god vlog slutter på Donny. Og med en taktisk opkastning. En T.O. Altså, jeg er basalt set ædre, jeg ved ikke. Det er selvfølgelig også fordi, jeg stod og spillet. Og så har Laura bare stået og drukket sig fucking stiv. Altså, jeg er heller ikke sjov overhovedet. Og Habibi. KT. Jeg siger bare, en KT. Hvad er det? På vej hjem, den kørende tømning, hvor man sidder som McDonald's ud af vinduet. Hvad hedder det? Vi har lige snakket med ham gutten her, og vi har lige fået at vide, at de tjener altså 5.000 om måneden egyptiske pund. Det er 166 egyptiske pund om dagen. Og hvis man går ind på den her smart app her, ikke det også? Det er sådan 23 kroner om dagen, de tjener. 24 kroner om dagen. Det er 24,13 kroner om dagen. De møder ind morgen, hvor de har et eller andet lort, entertainment. De sådan underholder også på hotellet. Ja, så fra 12 til et eller andet. Så har de lige lidt siesta, hvor de får lidt at spise. Så kører de ellers på igen med eftermiddagsaktiviteter. Så har de lige aftensmad, og så er der aftenaktiviteter, og nu klub. Det tjener de så 24 kroner om dagen på. 24 kroner om dagen på. Fuck, det er knækket. De får så godt nok gratis hotel og sådan noget der, men stadigvæk. Det kan man ikke leve for. 5.000 egyptisk pund.
Vi er tilbage på hotellet. Hvor mange skal vi give dem? Hvor mange er der? Japsa Taxa, han tjener nok penge. Ej, er I sgu da ikke 10.000 af bilen? Jo, hvis du får i månedsløn hver. Nej. Statement her. Bro, det er fucking 2.500 hæver. Det er det da ikke engang. Jo, det er. Nej, det er 1.500. Nå, man kan max. Okay, så 8.000. 8.000. Det kan vi godt. Det er fandme en god tur. Se, under 1.400. Det der, det er seriøst. Det er tæt på 2 månedsløn. Det er helt fucked up. Ja, det er fandme fucked up, det der. Altså, jeg har faktisk lidt ondt af dem. Jeg har sagt til ham, den ene, han kan blive min turmand hjemme i Danmark. Ham der, han står, jeg det handler om at sprede glæde, og hvad fanden var det var? Mahmoud, ham har vi gjort glad med at give nogle oplevelser. Det er ham her. Okay, så nu skal vi videre overraske. Chefsene. Vi har hævet 4.000 til dem, det er næsten helt månedsløn, men vi ville have hævet en månedsløn, men det kunne vi ikke. Det er tæt på månedsløn, det her. Det er tæt på månedsløn. Det er skattefrit, så det er en månedsløn. Habibis, we have present. You are in life, bro. We are vlogging for the YouTube channel. Okay, so because you guys have been so friendly tonight, we want to give a tip. Oh, I'm not sure. For you? Yeah. And for you? Yeah. Okay. And for you? What? And for you. Thank you. And for you. And for you. Yeah. And for you. And for you. And for you. Yeah. And for you. Yeah. No, he will not and for you anymore. Not just and in Denmark. Not in here. Get it. Oh, okay. Thank yeah. you and then so much. Bims also has a present. 2,000. It's four. Almost a monthly salary. For you guys, it's 4,000 each. Thank you so much. Habibi. Come to Egypt. Ali, I ain't gonna. Yeah, it was really nice to meet you. Of course, my brother. I tried that before. Thank you for tonight. You've been the best guides. Thank you so much, my friend. I love you. I love you. Tried to get so much tip before. It's really. He's flashing. Yeah, I don't know how I should say, but it's really. You're making my day. Too much. Fuck it. For you, it's a lot of money. And we had a good time tonight. Yes. Really good time. I'm feeling sad about your salary. Yeah. Where is your friend? Move to Denmark. Oh, he's sleeping now already. He's not feeling good. No, I just move I to worry. Denmark and work. Yeah. Yes. Well, I think everyone in Egypt just want to go out of Egypt, but yeah. It's not easy. Like work at his company. but he's a carpenter. Yeah. Okay. So just send me contract and then I will booking flight and then coming. Yeah. Oh, you can live with him. No, I will living in somewhere. So just send me the contract. You can just go out of Egypt. And this will be. This is will be like. But we hope you appreciate it. No, I love appreciate it. Thank you for a good night tonight. Yeah, thank you. Thank you. Sweet dream, guys. We are leaving tomorrow. Sweet dream. Yeah, that's thank you so we'll much. Come back for many more weeks. Yeah, if you come. Please. And we fly you to Denmark. Yeah, okay. Habibi. Well, okay. Good night.